Pasta carbonara. Pasta. Okay. Hvad laver du? Det er aldrig godt at vide. Det er aldrig godt at vide, hvad din storebror laver. Min storebror ser på porno. Nej. Kan du se det? Ja. Må se. Jo, må se. Ej. Ej, Andreas. Prøv ikke på YouTube. Nej. Bro, du kan få bandet. Hvad så? Jeg vasker den her. Jeg vasker den her. Der skal være. Jeg vasker den her. Kan jeg ren. Se. Vi har taget en cigaret. Det er bare dejligt. Hvad fanden er det? Det er en cigaret. Cigaret.